Ricardo. Ja, okay. Han skrev, I haven't been online much this past year because my computer crashed, but I hit GC on PS4 and now I'm back on PC. Altså, det er ikke godt nok til mig. Han siger, jeg ramte PC det er det sgu på da. PlayStation. På PlayStation. Hallo? Trash. Du spiller med Dallo. Det gør jo det, der ikke. Det gør det nogle gange. Ja, nogle gange. Mark, imens du har været væk, så har, jeg tror jeg, vi har spillet sammen én gang. Fordi han ikke gider spille med mig. Nå. Ja, han gider bare ikke. Så skal vi spille 2-2. Nej. Mark, du gider sgu da heller ikke. Det gør jeg. Jeg spillede der med Dallo i går. 2-2. Nå. Ja. Det er skide godt. Ja, hold da. Se, prøv se. Vi vandt næste game. Så I tabte alle, eller hvad? Ja, men vi spillede også kun ved 3 eller sådan noget. Det er sgu da. Han skriver igen. Han skriver, dude. Jamen. Hvad foregår der? Vi er nødt til lige at tage en kamp med ham en gang. Ja. For lige at... Så kan vi slette ham bagefter. Så har vi fået stillet... hans abstinenser. Stilt sulten. Ja, sulten. Der kan jeg da godt mærke, at jeg bare bliver tilsidesat her. Den måde. Du er jo ikke venner med Ricardo, eller? Nu laver han en fake account, der hedder Ricardo, og siger, jo! Det tror jeg sgu ikke. Det er ikke sådan ud. Nå, så skal du sgu da ikke spille med ham. Det skulle det være med, at så sidder I og spiller med ham, så bliver jeg bare til side sat. Selvfølgelig. Hallo, vi har ikke spillet sammen i fucking lang tid. Det er fordi, du ikke gider. Ja. Hvad? Han skrev igen. Hvad så? I can only play late in the day, so you just right there, okay? Hvad er shit? Late. Han er nok ikke fra England. Nå, jeg hopper sgu. Men, så er ikke noget om, hvor han er fra. Nej, jeg ved det sgu ikke. Jeg har no idea. Nå, vi ses. Vi snakkes. Shit, det er grineren. Ej, jeg vil dø hjemme i. Husker du at optage det? Ja, jeg har taget screenshots i dag. Den er hjemme. Jeg har lige en mappe, der hedder Steph Prank. Ej, det er alt for godt, det her. Nu sidder mangler vi bare at få fikset det der. Altså, få det til at kunne snakke ordentligt. Det havde jeg faktisk tænkt på, mig. Mhm. Nu vil jeg prøve at køre det. Fordi jeg tænkte, det lyder sikkert en skraldlyd, når jeg gør det. Hello, I'm from Poland. Ej, er det helt skrællet? Er det helt dårligt? Nej, man kan godt høre det dig. Fuck. Hun bare begyndte at sidde og puste hende i mikken. Hello guys, from Poland. Fucking Stitch. Der var ligget for. Han har allerede inviteret mig og alt muligt. Fuck, han er Yuri, mand. Det er helt sindssygt, det der. Jeg lige vil adde ham på Discord. Jeg gider ikke spille med dig, men det er jeg nødt til. Ah, så. Jeg ringer ham lige op, og så inviter jeg dig. Jesus. Så? Jo. Vent, prøv lige at snakke med mig. Hello. Ah, det er okay. Det er okay. Eller vent, prøv lige igen. Hello, good to see you again, Steph. Ja, den tager vi, den tager vi. Det bliver ikke meget bedre. Ja, der er ham lige. Yep. Hello. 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 How are you doing? Waiting for you. Oh. Invite me. Wait, where are you from? I'm from Poland. Oh, yes. Oh, do you like vodka?
No. What? Yeah. Vent lige lidt. Mark, hvorfor lyder han fucking meget som Michael, men vent. Nej. Oh my Åh, oh, jeg kan det ikke være! I er, I er de største ludere, jeg nogensinde i mit fucking liv har mødt. Nej! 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 Fik du opsat det der? Det kan jeg lige love dig for. Gør du ikke det? Hej. Nå. Jeg var så flad og griner, jeg glemte det. Ej, jeg har vist det hele. Nej, jeg hopper ind på min anden account igen. Ja, please, og ændre dine voice changer. Sådan der. Hulder det til jer. Og så siger jeg sådan til Mark, men hvorfor lyder det som, nej. Og så vidste jeg med det samme, det er fucking dello det der. Det er fucking dello. Det var fordi, så spurgte jeg ham sådan, do you like vodka? Så siger han, no. Så siger han, no. Og så kan vi gå til Stefan, vent. Vent. Altså, hey Mark, hvorfor lyder ham der fucking meget, vent. Okay, prøv at høre, I fucking idioter. Vi tog i gaming, og vi tabte selvfølgelig, fordi Dello er fucking ringe. Ricardo. Jeg mistede 13 MMR. Ja, jeg tog det ikke. Nå, meget. Kun 13. Du sagde 20. Vi er så ringe, eller du er så ringe, Dello. Jeg kunne høre med det samme, der var noget galt der. Hvordan kan vi sidde på McD sammen, og så du bare skamer mig på den måde? Vi er ikke venner mere. Det er slut. Okay. Slap af, Stille, det er bare fris. Det er slut. Mjøl, du er da en time, du bare stille. Ej, jeg tager bare helt stille, og så bare havde den største smil på. Sjov nok, så går jeg ind og spiller solo, så vinder jeg, det kan man bare se. Jeg var ved at dø i de første 2 minutter. Jeg var da ikke på luft. Hvor lang tid nåede I at snakke før han... Meget kort. Vi nåede kun lige at komme in-game. Altså, timeren til første kick-off, den var begyndt til at nedkomme bare... Vent. Der var ingen vej tilbage der. Where are you from, kommer Mark? Så kommer Poland. Godt, så du vil like vodka? No. Og så sagde du et eller andet bagefter. Hvad var det, du sagde? Hvad var det, du sagde, hva'? Nej. Ja, du sagde sådan, no, I only et eller andet, eller sådan. Der var du skrev til ham i går, der var du skrev til Steph, Michael. Du skrev, we can play, maybe we can play later in the day. Ja, så kom jeg altså tanke om, det giver jo god mening, han er lort til engelsk, så. Ja, ja, det er jo pissegodt. Jeg bare sætter hele ud på dig. Ja, du har bare sættet et smil. Vi har altså ikke set sådan en fucking retard. Så fatter han bare ingenting, eller? Vi kan spille mig lidt gennem, så jeg bare smidt ham igen. Og jo mere sur du blev, jo mere sad jeg bare og tænkte, skal jeg bare fyre mere på nu? Altså, jeg sad virkelig og var ved at dø af grin flere gange i løbet af dag. Jeg kunne ikke. Fuck, du ikke. Så der var det skrevet, så siger jeg, du skrev fucking Ricardo igen, jeg kunne ikke mere. Jeg mødte det, det blev nødt. Så jeg bare fucking skammer mig, mand. Synes du ikke, det er sjovt, Henrik? Så jeg bare alle sammen med på den. Hvad er det her, mand?